Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen ind og spille noget Wingman in et map Inferno. Så ja, det bliver nok hygge. Jeg sætter lige noget musik over. Jeg ved ikke om det bliver så højt, men 2 sekunder. Sådan. Yes. Så er vi simpelthen inde nu, der er bare lige opvarmning, og så skal vi lige spille det game der. Så ja, det bliver da pretty nice. Okay, så går vi simpelthen i gang. Yes. Det bliver også bare nice. Jeg undskyld for, at jeg snøfter lidt. Jeg er sådan pinch snottet. Jævnt. Men ja, lad os fyre vi den wingman. Nice, man. I anden runde plejer jeg altid at sætte mig, hvor sådan første runde plejer jeg at sætte mig der, og så anden runde plejer jeg at sætte mig her. Så plejer jeg at sætte mig alle mulige forskellige steder, bare fordi så ved de ikke, hvor man er. Og så bliver de bare flægt. Sight, sight. Really low, really, really low. Nice, mate. Ja.
Jeg synes da, det er lidt mærkeligt, at han ved, hvor jeg er hele tiden. Men ja, det må vi så se videre på, hvis han begynder at skyde. Sådan, ja. Lad os se videre. Det går vel fint nok. Sådan. One house. Take the 22. Ja, kom så. Nice, mate. Lad os lige skifte sang her. Nice, mate. Det går da godt. Kom så videre, drenge. Det går da perfekt. Nå, I må godt nok undskylde. Ja. Det er nok ikke den bedste grafik. Det ved jeg også godt. Jeg skal også nok have en ny computer, så. Ja, det bliver bare pretty dope. Nice, mate. Nice, mate. Han er aldrig med på gode, om jeg kommer med. Info. Satan er han.
Nice, første alder. Godt klaret, drenge. Thanks for the game. Nice, man. Nå, tak fordi I så med, og I må gerne se med en anden gang, hvis I har lyst. Og hvis I så den her video, så gå ned i beskrivelsen og, eller kommentaren og skriv en god kommentar, eller skriv en dårlig, hvis I ikke kunne lide den. Og så like og subscribe. Tak fordi I så med.